Velkommen til bloggen. I dag der er det onsdag. Det er onsdag. Jeg ved ikke, hvad der fuck der sker, men jeg har stadig sindssygt ondt i nakken, som går op og så giver mig en form for hovedpine, så jeg ved ikke, om jeg burde blive tjekket et eller andet, kiropraktor eller fanden det er, sådan noget hedder. Men ja, nu ser vi, at vi overlever. Jeg dør sgu nok ikke af ondt i hovedet. Vi er på vej ned til bussen, fordi vi skal ind på borgerservice, nok det mest spændende sted at være. Men som sagt, som jeg sagde i går, så har jeg kommet til at smide mit pas væk for 4 år siden, og jeg har ikke lige fået lavet et nyt indtil da. Og så fandt jeg ud af, at for at få et nyt pas, så skal du skal du aflevere det gamle pas, eller jeg tror godt, hvis du har et kørekort, kan du nok godt. Du skal bare bevise, ligesom, ja, jeg er mig, men det kan jeg jo ikke rigtigt, så ja, lige nu, der ved jeg ikke. Altså, jeg prøver at gå derned, og så printer jeg det derude, sådan en skabelon, hvor man melder det pas, man havde førhen forsvundet, og så burde man kunne få et nyt pas på den måde. Jeg ved ikke, hvordan det bliver. Det skal nok volde problemer på en eller anden måde, når vi kommer derind. Men der skal ind, og det er ikke fordi, nu tænker folk, er det fordi, du skal ude på Adventures, Kasper? Skal du ude og opleve verden? Nej, det er egentlig bare, fordi jeg skal til København, og der kunne jeg læse, at man skulle kunne vise billed-ID, og jeg har ikke noget kørekort, og jeg har ikke noget studiekort. Hvordan fanden skal jeg kunne vise billed-ID ellers? Hvorfor er det, jeg fatter ikke, hvorfor fuck der ikke er billed på et fucking sygesikring. Altså sygesikring, hvorfor er der ikke billed på det? Altså, jeg har ikke kørekort, så jeg skal altid gå rundt med mit pas på mig, eller hvad? Altså, så kunne jeg få lavet det der studiekort der. Eller nej, det hedder ikke studie. Hvad fanden er det, det hedder? Man kan få lavet et eller andet kort. Fuck det. Nu går vi ned og får lavet et pas, selvom det koster fucking 600 kroner. Så må jeg bare lade med at smide det væk den her gang her. Lad os komme afsted. Jeg kunne faktisk til at tænke på noget. Jeg har faktisk et billede i dag. Det har jeg faktisk ikke tænkt over. Jeg har mit Odense årskort til Sol, hvor jeg ligner en spasser på. Jeg ved sgu ikke, om det går an. Nu går vi bare ned og forlader det fucking pas, vi gør. Jeg har også altid irriteret mig, at jeg ikke har noget pas. Jeg kan huske, da jeg gik i folkeskolen, så var der en af den butik, der ligger heroppe. Det var en af de første, sådan man kunne bestille tøj online fra. Så jeg kan huske, at folk sad i skolen og sådan spilte smart og skulle bestille tøj og sådan noget. Den har simpelthen det grimmeste navn i hele verden, den har. Det er fandme sejt, man. 1, 2, 3, yo. 1, 2, 3, yo. Nej, borgerservice ligger lige heroppe. Fanden. Og der, det står bag den bil her. Kommer jeg jo ikke lige så frem til, når jeg tæller op her. Hvad gaffa ikke kan holde, jeg kan sgu da ikke engang det der. Så har man sgu fikse et nyt pas, mand. Det blev så 700, næsten 800 kroner, fordi jeg lige skulle have taget et billede her. Smuk fyre, mand. Jeg havde helt glemt, at jeg skulle have taget et billede, så da jeg kom til at stå dernede og tænkte, fuck, hvad det her fucking overskæg her. Men ja, så er der giveaway på mit billede. Fuck, jeg er ondt i hovedet. Jeg tror, jeg skal der. Jeg tror ikke engang, det er ikke fordi, jeg mangler noget at spise, eller sulten, eller tørst eller noget. Det er bare min fucking nakke, der giver mig hovedpine. Ej, det er så irriterende. Så er vi på vej ned for at finde aftensmad nu. Se, der er kommet julepynt op. Så skal I sige nej, hvor flot. Nej, hvor flot. Julen. Okay. Så det. Og nu har vi været nogle forskellige steder hen, men Mathias er desværre så kredsen, at julen. At vi ikke er nødt til ja, jeg ved det ikke. Skal du komme bag i køen? Ja. Skal du komme bag i køen? Jeg vil bare sige, at vi havde julen. Julen, mand.
Jeg tror, vi har fundet et rigtigt godt og originalt sted, vi kan gå ind og spise. Det var Mathias' idé. Nu er klokken ved at være 7:30, og vi er på vej ned til banegården for at nå bussen hjem. Jeg vil gerne nogenlunde tid i seng i dag, fordi jeg skal til juletræsfest i morgen i Frejas vuggestue. Så det bliver spændende. Det bliver stille og roligt, men jeg vil gerne nogenlunde tid i seng, så jeg kan være frisk til det. Så ja, nu er jeg i hvert fald på vej hjem. Vi sidder bærest i bussen. Så er vi delvist hjemme. Mangler bare lige at gå den der nøjeren sti, hvor der aldrig er lys. Jeg håber, at vi har tændt lyset nu, når det allerede begynder at blive så mørkt. Men ja, lad os komme hjem. Vi tog den. YouTube on. Det her YouTube on. Det var racistisk, det. Der burde ikke have været post. Eller jeg tjekkede det her tidligere, og der var der ikke noget. Det var der heller ikke. Så må det komme i morgen jo. Nu må vi da håbe. Så er det sikkert, at den ikke er hjemme. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med det skæg. Jeg vil egentlig gerne beholde det på en eller anden måde. Men nu prøver jeg bare lige at... Jeg prøver ikke noget af det her skæg, for jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvordan man gør overhovedet. Så jeg tænker bare lige at tage det her småtteri, der er sådan hernede. Det her på hagen og muligvis det her, alt det her væk. Bare så det ligner, at jeg har nogenlunde styr på det, fordi nu er det lige bare, jeg bare har ladet det vokse. Som jeg egentlig også bare har gjort, men jeg prøver at tage alt det her småtteri væk. Så må vi se, om det ser bare nogenlunde præsentabelt ud. Skal vi lave sådan en sej overgang? Jeg skal se, jeg tror jeg er i midten af kameraet her. Er I klar? 3, 2, 1. Sådan der. Jeg skulle nok have beholdt det her. Det ser lidt mærkeligt ud, synes jeg, uden. Men ja, det vokser ud igen. Men jeg beholder det hårskæg den her gang her. Der tager jeg det ikke af, det lover jeg. Og jeg fik lige lavet sådan et One Finger Channel til at spørge Kaspers Instagram og Facebook. Det er jo det, der på mode, så man skal følge med moden jo. Ellers har jeg bare siddet på computeren klokken, den er ved at være 12. Jeg tænker, jeg vil redigere. Jeg vil stå tidligere i morgen, siger jeg nu. Men jeg vil stå tidligere op for redigeret. Og så vil jeg smutte over til juletræsfest i Frejas vuggestue. Men det er i morgen, så der må vi se med der. Jeg håber, I er nødt til at se med. Og så ses vi i morgen. Tak fordi I så med. Jeg elsker jer som sagt. Kan I lige give den her video en like? Og så skrive en kommentar dernede. Det har jeg hørt skulle hjælpe en lidt fremad nu i stedet for. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker med YouTube. Tak fordi I så med. Hej hej.